Goddag. Jeg kommer fra Salgspiloterne, og jeg hedder Tony Evald Clausen. Og den her videoblog, den handler om grundlæggende salgspsykologi. Og i Salgspiloterne, der er den grundlæggende salgspsykologi forståelsen af et eneste princip, som vi kalder mig-teorien. Den kommer af Freuds teori om overførsel og hvordan vi har en tendens til at tro, at det andre mennesker, de tror det samme som det, vi tror. Mig-teorien går ud på følgende. Sælgeren skal være bevidst, altså være opmærksom, det bevidst betyder, være opmærksom på, at sælgeren har en tendens til at overføre sine egne præferencer til kunden. Så hvis sælgeren sidder og tænker på, at kvalitet er helt vildt vigtigt, så vil sælgeren tale om kvalitet, uden nødvendigvis at have sikret sig, om kunden også tænker kvalitet. Og eller, så tror sælgeren måske ikke, sælgeren har sådan en afdækket, vil sige, at kvalitet er det også vigtigt for dig. Ja, siger kunden så, fordi hvad skal de ellers sige? Skal de sige, nej, kvalitet er fuldstændig ligegyldigt. Selvfølgelig er kvalitet vigtigt for dem. Ja, selvfølgelig er det, og så taler sælgeren om det, som er vigtigt for sælgeren. Og i mig-teorien, der er du fuldt bevidst om, at du aldrig kan vide, hvad der er rigtigt for den anden, medmindre du spørger den anden. Og så bliver du til at respektere den andens svar. Så mig-teorien handler altså om, at du ubevidst og automatisk vil overføre dine holdninger, dine værdier til andre. Og når de siger noget, når du siger noget til dem, så vil de jo altså også modtage det ud fra deres holdninger og deres værdier. Sagt på en anden måde, du har garanteret oplevet, at du bliver mødt som værende en sælger, og ikke nødvendigvis positivt, at du er sælger. Men det har ikke noget med dig at gøre, fordi hvad mindre de har mødt dig før, så er det jo ikke dig, de møder, men summen af alle de sælgere, de har mødt, før de møder dig. Det er meget teori. De tænker, om alt det, jeg har oplevet i fortiden, det har også noget med fremtiden at gøre. Ergo, hvis jeg sælger i fortiden er sådan, så må den sælger, der er foran mig, også være sådan. Og det er forkert. Og det må aldrig ske for dig som sælger. Derfor skal du være opmærksom på mig teori. Se, for at du fuldt forstår det her, så skal du prøve at se det billede, der kommer her. Hvad er det første, der falder dig ind, når du ser det her billede? Det allerførste falder. Bare hvad som helst. Bestem dig for et eller andet, og bestem dig for det nu. Ser du, det du så, det var et billede af en mand, der hedder Che Guevara, eller det hed han, han er død nu. Og han var terrorist for nogen, for andre var han frihedskæmper, for andre var han motorcykelentusiast, for andre var han læge, for andre var han politiker, for andre var han marxist eller kommunist, for andre igen var han et modefænomen. Der er rigtig mange i under 30, der slet ikke ved, hvad han er for en type, fordi de har kun set ham på t-shirts. Så mig-teorien forklaret her, det er faktisk, at du ser et billede af en mand, du ikke ved, hvad er, eller du ikke kender, og så sætter du summen af alt, hvad du ved om ham, over på ham. Bemærk følgende, for her er pointen. Du kan godt have sagt et eller andet ord nu, men en anden kan have set præcis det samme billede og sagt et andet ord. Sagt på en anden måde, mig-teorien handler om, at du skal respektere, at vi alle sammen har vores egen lille, helt specifikke linse ind i hovedet, som er helt specifik kun for os, altså vi er subjektive. Og dit job som sælger, det er at finde ud af, hvad er kundens værdier, hvad er kundens holdninger, og være opmærksom på, hvad dine egne følelser, dine egne holdninger, dine egne værdier er, for ellers så vil du overføre dem automatisk, dem du taler med, og så hjælper du dem ikke nødvendigvis, så taler du til dem, som om de har samme værdier og holdninger som dig. Det kan jo godt være, at de har det, men det kan du bare ikke være sikker på. Så det var mig-teorien. Det er kernen i det, vi underviser i Salgspiloterne. Mig-teorien, det er grundlæggende salgspsykologi, at du er opmærksom på aldrig at overføre dine egne værdier, dine egne holdninger og summen af dine egne erfaringer til kunden, uden du er bevidst om det, og uden du spørger kunden, hvordan har du det med kvalitet, hvordan har du det med pris, hvordan har du det med blå eller gul, eller hvad det nu er, du skal snakke med. Hvorfor vil du gøre det her? Så du finder ud af, hvad er kundens værdier, hvad er kundens holdninger, og hvad er det kunden gerne vil. Altså åbne spørgsmål. Det var grundlæggende salgspsykologi fra Salgspiloterne til dig. Rigtig god fornøjelse ude i salgets virkelighed.